Dansk Ledercenter er en privat uddannelsesinstitution, som består af erhvervsledere og konsulenter, som har et oprigtigt ønske om at bidrage til vores samfund. Vores kald det er simpelthen at højne levestandarden og livskvaliteten ved at give alle ledere adgang til viden, der skaber holdbar vækst, både i relation til økonomi, mennesker og miljø. ELP er en forkortelse for effektiv lederproces, og det er et komplet og sammenhængende system til forretningsdrift og ledelse, som bygger på en lang række anerkendte og gennemprøvede teorier. Men det adskiller sig ved at være helt sammenhængende og ved at dække alle elementer i planlægningsprocessen. Det starter helt op fra toppen, fra det overordnede strategiske niveau, og så går det hele vejen til ledelsen af den enkelte medarbejder. Og der leveres direkte implementerbare værktøjer til hver eneste trin igennem hele processen. Thomas, som var underviser på vores forløb, var meget sådan nærværende og brugte mange gode eksempler. Og specielt er der blevet fremhævet de værktøjer, man fik med. Man fik lavet sådan en hel, ja, flere kaldte det en ledestjerne eller fyrtårn, hvor man kunne ligesom kigge efter det, jeg gerne ville, og så fik man sat nogle mål op under dem, og så nogle strategier ned under, så man havde noget at løbe efter. Og ligesom meget for vores virksomhedsledere og også iværksættere, som var på kurset, så har de rigtig mange idéer. Så kurset har egentlig gjort, at de har fået strømlinet lidt og fået sagt, nu er det det her, jeg fokuserer på. Det er mange gange det, der er udfordringen. Man har rigtig mange jern i ilden, men kurset har egentlig været med til at få dem fokuseret. Dine undervisere vil være mennesker med stor erfaring både i at starte og opbygge virksomheder helt fra bunden, og som har ledelseserfaring både fra større virksomheder og internationale koncerner. Mennesker, som selv kender de udfordringer, ledere og organisationer står overfor, og som derfor er i stand til at forklare, hvordan ting virker i praksis, og som kan levere kvalificeret sparring. Jamen, ELP er bygget op i 5 moduler. Efter hvert modul får du tilsendt undervisningsmaterialerne, præcis det materiale, du er blevet undervist efter. Derudover får du adgang til en række instruktionsvideoer, som tager dig igennem de opgaver, vi har set på igennem dagen. Og du får også adgang til et ELP-værktøj eller en ELP-platform, hvor du løbende og hele tiden kan opdatere dit arbejde, både det på kurset, men også fremadrettet. Vores tidligere værksætter, som også har været igennem det her effektive lederprocesforløb hos Dansk Ledercenter, hun brugte simpelthen den skabelon, hun havde fået ved at være igennem kurset, til at præsentere hendes virksomhed. Så kunne hun i løbet af 2-3 minutter kunne hun komme hele virksomheden igen, lige fra vision, mission, ned til strategier og hvad hendes mål de var med hendes virksomhed. Så det gav hende sådan et ret godt overblik over, hvad hendes forretning egentlig var nu, og hvor hun skulle hen. Så hun kunne præsentere hendes virksomhed ret hurtigt. Du skal deltage på et ELP-forløb, hvis du gerne vil have noget, som er praktisk anvendeligt med det samme. For man bliver selvfølgelig her undervist i teori og terminologi og præsenteres for en række eksempler, så man bedre kan forstå de her teorier. Men samtidig arbejder man helt konkret med hvert element i relation til sin egen virksomhed. Så det hele ikke bare bliver teori og akademisk viden, men faktisk resulterer i noget håndgribeligt. Det er egentlig en metode, jeg meget hellere vil kalde læring end undervisning. Fordi ELP er hverken high-tech eller low-tech, men består af gennemprøvede løsninger, leveret på et sprog, som alle mennesker kan forstå.